gullig gris. Her er min lillebror Gustav. Og det her er mor gris. Og her har vi far gris. Gullig gris. Her dinosaurus bliver væk. Gustavs yndlingslegetøj er her dinosaurus. Dinosaurus. Gustav elsker her dinosaurus. Nogle gange prøver Gustav at skræmme Gurli med her dinosaurus. Ui, det er jo hyggeligt. Ved aftensmaden sidder her dinosaurus ved siden af Gustav. Nej, nu har jeg lige godt aldrig. Var det dig, Gustav, eller var det her dinosaurus? Dinosaurus. Når Gustav skal i bad, skal her dinosaurus selvfølgelig med. Godnat, Gurli. Godnat, mor. Godnat, Gustav. Og godnat, her dinosaurus. Når Gustav skal i seng, har han også her dinosaurus med. Gustav synes, det er rigtig sjovt at kaste her dinosaurus op i luften. Ui. Og griber ham, når han falder ned igen. Ui. Ui. Ho, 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 ho. Gurli og far Gris spiller dam. Så vandt jeg, far. Det var flot, Gurli. Gustav? Gustav, hvad er der i vejen? Dinosaurus. Gustav, er her dinosaurus blevet væk? Gustav kan ikke finde her dinosaurus. Bare rolig, Gustav. Vi skal nok finde her dinosaurus. Vi får brug for en god detektiv. Far, hvad er en detektiv? En detektiv er en meget vigtig person, som er god til at finde ting. Mig, jeg er god til at finde ting. Udmærket, så er Gurli detektiv. Gustav, jeg er detektiv. Jeg skal nok finde her dinosaurus til dig. Måske skulle detektiven stille Gustav nogle spørgsmål. Gustav, hvor er her dinosaurus henne? Gustav ved ikke, hvor her dinosaurus er henne. Detektiven kunne også prøve at gætte, hvor her dinosaurus er henne. Jeg har det. Jeg ved, hvor han er. Gustav plejer jo altid at have dinosaurus med i bad. Så her dinosaurus må være i badekarret. Her dinosaurus er ikke i badekarret. Jeg har det. Nu ved jeg, hvor her dinosaurus er. Gustav putter jo altid med her dinosaurus, når han skal sove. Så han må være op i sengen. Her dinosaurus ligger ikke i Gustavs seng. Måske skulle vi prøve ude i haven? Ja, i haven! Jeg skulle lige til at sige det. Hvor er her dinosaurus, mon henne? Det er meget svært at finde her dinosaurus. Det er umuligt at finde her dinosaurus. Gustav, du kan jo godt lide at kaste her dinosaurus op i luften. Gad vide, om du ikke har kastet her dinosaurus lidt for højt op denne gang. Der er han! Jeg så ham først. Virkelig flot, Gurli. Du er faktisk en meget god detektiv. Dinosaurus. Gustav er glad for, at her dinosaurus er fundet igen. Måske er det ikke så smart at lege med her dinosaurus i nærheden af træet. Dinosaurus. Bedste venner. Gurli venter på sin bedste ven, Frida Får.
Frida. Hej, Gurli. Frida Får kommer for at lege med Gurli. Gurli elsker Frida. Frida elsker Gurli. De er bedste venner. Gurli, hvorfor går du og Frida ikke op på dit værelse og leger? Ja, mor. Gustav vil også være med. Gurli og Frida elsker at lege op på Gurlis værelse. Det gør Gustav også. Nej, Gustav. Den her leg er kun for store piger. Du må altså lege med noget andet. Gurli og Frida vil lege for sig selv. Jeg er en lille bitte feprinsesse. Nu svinger jeg min tryllestav. Jeg forvandler dig til en frø. Gustav kan ikke lide at lege helt alene. Gustav vil også være med. Nej, Gustav. Nu leger jeg med Frida. Du må lege et andet sted. Gustav vil lege med Gurli. Han føler sig lidt ensom. Gustav, jeg har brug for hjælp. Jeg er ved at bage småkager. Jeg skal bruge en til at slikke skålen. Gustav elsker at hjælpe mor med at bage. Men han vil hellere lege med Gurli. Jeg vil være sygeplejerske. Så vil jeg være læge. Men hvem skal så være syg? Gustav! Gurli og Frida elsker at lege læge og sygeplejerske. Og det gør Gustav også. Gurli lytter til Gustavs lunger. Godt, Gustav. Træk så vejret dybt ind og host. Jeg tror, dit hjerte sidder løst. Du må hellere få plaster på. Luk munden op, tak. Frida tager Gustavs temperatur. Du godeste. Du er meget, meget varm. Du må hellere blive i sengen i 3 år. Far Gris leder efter Gustav. Nej. Hvad er der i vejen med Gustav? Bare rolig, far. Det er noget, vi leger. Gustav er vores patient. Nå, sådan. Må patienten få besøg? Ja, men ikke for længe. Han er meget træt. Småkager! Ja, de er til Gustav. Det er medicin, der kan gøre ham rask. Undskyld, doktor. Kan du hjælpe mig? Jeg har mavepine. Ja, det kilder. Jeg kan høre, det rumler. Du er vist bare sulten, far. Jeg må nok hellere spise en masse småkager, så jeg kan få det bedre. Også mig. Og mig. Og mig. Mudder. Det regner i dag, så Gurli og Gustav kan ikke komme ud og lege. Far, det regner ikke mere. Må vi komme ud og lege? Ja, ja. Stik i bare af. Gurli elsker at hoppe i mudder. Jeg elsker at hoppe i mudder. Gurli!
Hvis du vil hoppe i mudder, så skal du have gummistøvler på. Undskyld, mor. Gustav kan også godt lide at hoppe i mudder. Gustav, hvis du skal hoppe i mudder, skal du have gummistøvler på. Gurli kan godt lide at passe sin lillebror Gustav. Gustav, skal vi ikke finde nogle flere mudderhuller? Gurli og Gustav har det rigtig skægt. Gurli har fundet en lille mudderpøl. Gustav har fundet en stor mudderpøl. Se, Gustav. Der er en kæmpe stor mudderpøl derovre. Gustav vil være den første, der hopper i mudderet. Stop, Gustav. Jeg skal lige se, om den er sikker nok. Fint. Den kan du godt hoppe i. Undskyld, Gustav. Det er bare mudder. Gurli og Gustav elsker at hoppe i mudder. Kom, Gustav. Lad os gå ind og se, om vi kan finde far. Jamen, du godeste. Far, prøv at gætte, hvad vi har lavet. Lad mig nu se. Har I set fjernsyn? Nej, far. Har I lige været i bad? Nej. Nu ved jeg det. I har været ude og hoppe i mudder. Ja, far. Vi har været ude og hoppe i mudder. Ho, hvordan er det også, I ser ud? Nå, pyt. Det er jo bare mudder. Vi må hellere se at få det af, inden mor kommer. Far, når vi er blevet vasket, vil dig og mor så være med til at lege? Ja, vi kan alle sammen lege i haven. Gurli og Gustav har gummistøvler på. Mor og far har også gummistøvler på. Gurli elsker at hoppe op og ned i mudder. Alle elsker at hoppe op og ned i mudder. Far Gris dog. Se nu, hvor snavset du er. Det er jo bare mudder. Ha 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 ha